Jamen, velkommen til den her uges QuickTech på danske aktier. Vi kommer nok til at snakke lidt verden her, men det har jo haft ret stor indflydelse på det her. Men vi får kigget lidt ind i software-sektoren, jo, som der har været et kæmpe inflow ud af banker over i tech-selskaber. Har vi også set det i Danmark? Er der nogle regnskaber, der muligvis skal forklare det her, eller er det bare en ren flytning? Og så kommer vi ikke udenom den store, det helt store. Bankerne er verden ved at gå under, så er alt andet jo ligegyldigt. Vi har haft en transfer i forretningsmarkedet i ISS til Carlsberg. Så hvis du kiggede på fald og stigning i markedsværdi, så var det da verdens dyreste træner i hvert fald. Så har vi jo haft lidt ud på Torm og tankmarkedet, som vi også kigger lidt ind på. Så det er noget, vi kan se på. Men skal vi ikke prøve at starte lidt med hvad bevægelserne har været, og måske lidt på software-sektoren, Kasper? Jo, lad os det. Altså, du selv siger, vi har lidt, som altså, man kan se her på skærmen, har vi omdøbt en lille smule i forhold til ikke kun at fokusere på ugens største bevægelser, men sammenkoblet det med softwaresektoren. Og det er egentlig fordi, der er sket rigtig meget, og det netop er softwaresektoren, som er i både top og bund i den her uge. Ja, som man kan se, det er jo meget af de små softwareaktier i Danmark. Monsenso, Relasys, DigiSuite, det er der stedet med ret meget her i løbet af ugen. Fastpass, Analyzer i bunden, også software, og så er der så også Bioporto, som også var ude med en meddelelse her den anden dag i løbet af ugen i forhold til noget igen en opdatering på forretningen, og så også lidt omkring kapitalsituationen, der skabte lidt fald i aktien. Men ellers som sagt er det software både i top og bund, og der er lidt forskellige ting ude fra de selskaberne. Nogle af dem har hentet lidt kapital, og nogle af jer er ved at gøre det. Og så er der så også nogle, eller gennemgående for alle selskaber er, at det faktisk primært er meget, meget få handler, der rykker dem. Så igen, vi har de her procenter med, som ligesom skaber noget, hvad der sker den her uge, men vi skal også huske at sige, at bevægelserne er baseret på meget, meget få handler. Men ellers, der har været lidt regnskab også ude fra softwaresektoren, blandt andet Impero. Ikke så meget nyt i forhold til 22, det havde de været ude nedjustere, og det havde været lidt udfordrende i forhold til deres vækst, men landet er trods alt stadigvæk på 33%. Der har været nogle forsinkelser i nogle større aftaler i Tyskland. Men så nyt i regnskabet var mere deres 23 guidance. Der indikerer de egentlig fortsat de her pæne vækstrater, trods markedsusikkerheden. Et lidt større interval, en vækst på mellem 28% og 46%. Men midtpunktet i væksten her i forventningerne er, kan man sige, en lille stigning i forhold til 22. Vigtigt er også de her SaaS-metrics, vi kigger på. De havde en lav churn på 4% i 22 og en opsalg, som faldt en lille smule ned til 17%, eller faldt fra 20% til 17% her i 22. Så igen, de her SaaS-metrics, vi kigger på, er stabile case, men det er klart, at nysalget, det er noget af det, der er fokus på her i 23. Men det er klart, at salgscyklus og lignende, det er noget af det, man har hørt meget om. De er blevet forlænget i forhold til den makroøkonomiske usikkerhed. Aktien er nede en 12% efter, eller i løbet af ugen her, men primært baseret på den her lave aktielikviditet. Meget få handler kan man se i aktien, så det er ikke så meget, der har ikke så meget volumen bag handlerne. Ellers noget andet nyt fra softwaresektoren i Danmark er Agillic, hvor der har fået en ny stor aktionær, Viking Venture, så det er det her, vi også lidt har set i nogle af de andre steder i Norden. Det har så måske været hele opkøb, det her det er et stort opkøb af selskabet, nogle ændringer i bestyrelsen forventet her i slutningen af marts, hvor der bliver foreslået to nye fra Viking Venture, den her nordiske SAS-fond, der har nogle milliarder norske kroner under kapital, og vil gå ind og sørge for, eller prøve at hjælpe, at de ligger videre i vækstrejsen med den her internationalisering, og komme ind med nogle kompetencer på, hvordan de kan gøre det. Så nogle spændende ting, der sker her i hvert fald. Og så til sidst, hvis vi skal kigge lidt mere ud i den store verden, så har vi også fået lidt nyt fra nogle af de store amerikanske aktier, og stadigvæk software-selskaberne også. Der ser vi, at der har været stadigvæk gode Q4-resultater, også inden for hele året selvfølgelig. Flere har vist den her vej til mere fokus mod profitabilitet, og stadigvæk holder en pæn vækstrate, men der er mere usikkerhed omkring guidance for det kommende kvartal. Der kan man sige, på den ene side, så skaber det lidt usikkerhed for de her selskaber med den her guidance, men på den anden side, så alt det her rentesnak og alt det her kaos, der har været lidt på det, det har betydet, at den 10-årige rente, den har faldet en del her den sidste uge, og det har også gjort, at vækstaktier og selskaber som softwaresektoren, alt andet lige vil få en bedre prissætning, når de her renter, de sætter sig. Så det er noget af det, der sådan har været af store. Jeg har også selv en aktie i UiPath i USA, som kom ud med regnskaber. Det var igen den her snak om AI og hype omkring det, som var fokus, både det de selv snakkede om. De skulle lige nævne, at samarbejdet med OpenAI var en del af deres forretning.
Og også hvis man kigger på transcriptet omkring resultaterne, jamen så var det første af det spørgsmål fra analytikerne, det var omkring deres AI og hvad de laver der, og kan de samarbejde med alle og alle de her ting. Så al den her hype og snak om AI, det er noget af det, som også bliver eksponeret positivt for i den her case. Og den steg også rigtig meget efter nogle gode resultater. Så det var en positiv historie for sektoren, og generelt det her AI-hype og sådan hele sektoren er også noget af det, vi har dækket i et nyt nyhedsbrev, som vi lige kort kan give reklame for, så man kan tilmelde sig, hvor vi egentlig både dækker de danske aktier, men også perspektiverer lidt ud i hvad der er M&A og ting, der sker i USA. Så det var sådan lige en hurtig gennemgang af lidt fokus. Ja, nu tog du lige ud af iPad med det. Altså, jeg synes faktisk ikke, det var en AI-hype. Det var, de var profitable, og de havde 30% vækst, og det var, de fastholdt vækstraterne, og det samme så vi jo faktisk også for Adobe. Så jeg synes ikke, det var en, som andre steder en ren AI-hype. Nej, hype kan man, hype kan man læse positivt og negativt. Du er ret i, hype er ja. Selvfølgelig lidt fyrord, men det var interessant i hvert fald, at den AI-snak, den fortsatte bare igennem hele deres regnskabspræsentation, ikke? Som tidligere har været, ja, det er en del af deres forretning, nu er det bare på toppen af alles minds, ikke? Fordi man hører om det hele tiden. Enig, du ved, men det var egentlig, det var jo egentlig solide resultater, både for Adobe og UiPath, du ved, der er realiteten også løftet lidt af forventningerne om, at den her earnings recession, vi snakker om i teknologi, er måske lidt lille smule overgjort, og det er jo, jeg ved godt, de her store flytninger, det var folk, det var penge ud af banksektoren over, som man var overvægtet i, over i tech-sektoren, som man er undervægtet i, men der har så selv været lidt positivt signal ud om, at de måske ikke helt er så cyklisk ramte, som de er. Nå, Rasmus, skal vi tage den helt store banksektoren? Hvad er det, der sker? Bør vi pisse i bukserne over de danske eller nordiske banker? Lad os prøve at tage en diskussion af det. Jamen selvfølgelig, lad os lige tage et recap, for det har været sådan en voldsom storm, vi har været igennem de sidste par uger her. Jamen det startede jo egentlig i sidste uge, der havde vi det jo faktisk også med i Quick Take her. Først så var det den her Silvergate Bank, som er høj grad af eksponering inden for krypto, som ligesom gik ud og sagde, at de planlægger sådan en, kan man sige, kontrolleret nedlukning og en likvidering af banken og sådan noget. Det var der egentlig ikke så meget drama i, men så kom der jo lidt senere på ugen, så kom den her med Silicon Valley Bank, som jo lige pludselig var ude og flagge, dels at de havde tabt en del penge på de obligationer, de måtte ud og brandsælge, og man ville ud og hente noget ny kapital og sådan nogle ting. Og det satte jo de her ringe i gang, og det Silicon Valley Bank her var jo, hvad hedder det, jo kendt for, primært at have taget indskud fra for eksempel forskellige venturefonde og lignende. Og da de lige pludselig begyndte at skulle bruge nogle af de penge her, som de havde skudt ind i hurtigere tempo, end det man jo egentlig havde regnet med fra bankens side nok, jamen så måtte man jo ud og sælge nogle af de obligationer, man havde købt på den anden side for at have nogle likvider til de her folk, der godt ville have deres penge. Og det var ligesom det, der eskalerede voldsomt. Så de kunne ikke hente nogle nye penge i markedet, som de havde håbet på, og måtte kaste håndklædet i ringen der fredag. Jeg tror faktisk også, vi snakkede om det. Det er altid fredag eftermiddag, en bank går under. Ja. Og så har man weekenden til at prøve at finde en eller anden løsning frem til mandag. Man kan selvfølgelig sige, det er lidt en anden situation, for i gamle dage, så stod man jo fysisk nede ved banken, og det kunne man sige, det kunne man ikke lørdag og søndag så. Men i dag kan du jo faktisk godt agere mange ting på din netbank, elektronisk og på andre måder faktisk være i kontakt med din bank, kan man sige, ind over weekenden. Men så havde vi også de her Signature Bank i New York også, som gik samme vej. Og så må man jo sige, jamen så var de relativt handlekraftige, de amerikanske myndigheder, de trådte til søndag med den her garanti på alle de her deposits, på trods af, at hverken Silicon Valley Bank eller Signature Bank er det, man kalder systemiske banker, altså banker, som ligesom er op i en liga, hvor de sådan er det, vi kalder normalt også too big to fail, altså hvor man simpelthen for alt i verden vil gøre alt for, at de kan gå under. Men trods alt gik man ind og sagde, at vi garanterer de her indskud, og så lavede man den her bank term funding program, kan man sige, ligesom til de andre banker, der måtte komme ud i samme situation, og det er simpelthen, hvor de kan komme, og de kan levere de her obligationer ind, som jo godt nok er faldet i værdi, men de kan få lov til at levere dem ind til den parværdi, eller hvad skal man sige, den værdi, de er blevet købt på i sin tid, og dermed kan få likviditet, og dermed kan leve op til, kan man sige, de krav, der måtte være for kunderne i forhold til at trække deres penge ud. Og man kan sige, som jeg ser det sådan overordnet, så er det her jo ikke
ikke en, kan man sige, en kreditkrise, som var noget af det, som var fundamentet under, kan man sige, selve finanskrisen. Det her har jo mere været en likviditetskrise kombineret med noget dårligt, hvad skal vi kalde det, asset liability management, altså den her med at få dine aktiver og dine passiver til at matche sammen, og den øvelse, der er der, og samtidig måske få hedget noget af den renterisiko væk, der er på de papirer, du måtte have liggende. Og det var det, man ikke havde gjort i Silicon Valley Bank i hvert fald, fordi så har man ikke realiseret så store tab lige pludselig på sin obligationsbeholdning. Og så fortsatte det jo lidt til Europa, fordi hvad gør man, når det er sådan, det er ligesom på, altså markedet er jo ligesom på savannen, eller hvad vi skal kalde det, man kigger efter det svageste dyr i flokken, og det var lige pludselig Credit Suisse, når vi kigger mod Europa, eller ikke lige pludselig, fordi Credit Suisse har jo været udfordret en periode, de har også været ude og hente penge fra nogle af deres aktionærer, og de har haft en periode, hvor de har set en del outflow fra deres kunder, er i gang med en restruktureringsproces og med at få forretningen banket til, som man gerne vil have den, og det har også kostet en del penge indtil videre. Men man kigger selvfølgelig nogle af de steder hen, og det begyndte jo så også Credit Suisse endte ind i det her stormvejr, kan man sige. Og der var det så den schweiziske nationalbank, der træder til, og så siger, jamen, vi har den her facilitet her på, var det omkring 50-55 milliarder schweizer frank, mener det var eller noget, den duer, ikke? Altså, ja, det skal vi jo lige gang med 7, ikke? Jo, præcis. Et ret pænt, ret pænt beløb, som de stiller til sikkerhed der. Så var det ligesom om, så æbede den lidt ud. Men så gik den jo lidt videre til de her First Republic Bank, og der kan man sige, der har så nogle af de store banker i USA jo ligesom trådt sammen og leveret en facilitet til dem på omkring 30 milliarder dollar, fordi man kan sige, de store banker har jo ikke nogen interesse i, der bliver skabt usikkerhed omkring systemet, fordi man kan sige, jamen altså, en bank er jo ikke lavet til at kunne håndtere, at måske 25-50% af kunderne lige pludselig vil have deres penge på ganske kort tid. Så uanset hvor meget du har reguleret bankerne, uanset hvor meget du har gjort, så er en bank ikke skruet sådan sammen, kan man sige. Det er ikke, hvad hedder det, den måde en bank fungerer på, for så skulle de jo have pengene til at stå cash bar, kan man sige. Men de er jo ude at arbejde videre igen, kan man sige, de penge, de får ind i indlån. Og så spurgte du også... Det er jo ikke engang en facilitet. Det er jo, de skyder bare penge ind. Det er som normalt, men der er mig, der skyder penge ind i den her bank. Ja. De får 0,5 for at gøre det her, og se uninsured, så det er 5 milliarder for nogle af de store. Godt, man sagde kun 2,5, jeg vidste faktisk. Jeg troede, de ville blive opfattet som store, men det må de tage på deres selvtillid, at de var kun 2,5 milliarder bank. Så det er jo 0,5% på en deposit, versus jeg kan tage jo alle pengene. Så det fortæller jo noget om, at enten så er der en tiltro til det, eller også så skal de bare have skærmet alting ind. Men altså, hvis det er så simpelt, og du ved, staterne ikke engang skal ind og operere endnu, så er det nok noget, der virker, og det så vi vel også. Så kan vi diskutere, om det er fordi, at de bare lige godt vil vente på at kredse rundt omkring det her ådsel, når det er klart. Altså, så uden at der er panik på, så er det noget nemmere at gå ind og pikke dem ud for nogle af de her store banker. Det ved jeg godt, der kan spekuleres i. Men ja, det virker jo, og det er jo i realiteten et kæmpe tillidssignal, at man jo uden at få et kæmpemæssigt afkast går ind og faktisk jeg tager en kæmpe stor risiko for nogle af de her amerikanske banker, skal det jo så bare ikke gå galt, fordi så begynder det jo altså at flyde videre rundt, men first take it er, det er noget af et tillidssignal og noget, der bør stoppe diskussionen op. Men tror du ikke om, Michael, i den diskussion, de store banker har haft imellem sig og sådan nogle ting for at stille op med det her, så har de ligesom også sagt, jamen der har været en del kritik af det her med, at det faktisk altid er de store banker, der overlever, og at man netop tager og splitter de små banker ad og sælger stumperne rundt omkring, så er der reelt set kun nærmest der store banker tilbage. Så tænker du ikke også i forhold til politikere og lignende, at så vil man altså godt gå et langt skridt her for netop at undgå noget regulering senere, hvor man måske kommer og så siger, nu er det de store lige pludselig, der skal splittes op under, kan man sige... Ikke under krisetilstande, men er jo normalt tilstande. Fuldstændig enig. Altså noget af det, vi kan diskutere, det er jo bankaktier falder, og det kommer vi til sidst. Er det bare panik? Yes, jeg skal bare hurtigt ud og købe dem. Der kan jo komme nogle implikationer af det her på den lange bane, ikke? Altså, du ved, og det er nok noget af det, de prøver at modvise. Så jeg er heller ikke helt sikker på, at det er så stort et tillidstegn. Du ved, deres fundingomkostninger, prøv at forestille dig, hvad de kan stige, hvis der ikke er tillid til den amerikanske banksektor, versus at man lige har skudt 5 millioner i den bank. Hvis man bliver ved med at få den med banker, og det er en solvent bank, og det kan vi jo regne ud, det er. Altså, det kan vi jo se på nøgletallene. Men hvis det ikke er en likvid bank, jamen, så er det jo en billig redning for at sikre sig alle mulige af de andre ting, og ja, de har nok også tænkt lidt på politikerne, at
at vi lynhurtigt kunne vende tilbage til Pelle Dragsted tesen om, at banker skal være en privat bank, en bank for boligejere, en bank for investeringsbank, sådan at alt af det her det er splittet ud af tingene. Og det bør der jo også komme efter Credit Suisse. Ikke? Vi har jo aldrig fået gjort den lille, på trods af, at den ikke tjener nogen penge. Det vil sige, det er jo bare et såret dyr derude, når man er kæmpestor og ikke tjener nogen penge, så er man bare et såret dyr. Og vi har ikke gjort noget ved det. Altså, du ved, det kommer også til at blive debatteret her i den kommende tid. Men altså, Credit Suisse er jo ikke et tegn på den europæiske banksektor generelt. Det har bare været et sort dyr. De tjener ingen penge, har en kæmpemæssig balance. Det er bare ikke nogen god cocktail. Præcis. Og nej, der kan du sige, der bringer du den lidt videre, for nej, jeg ser heller ikke noget altså i forhold til hverken europæisk eller kan man sige dansk banksektor nogle svaghedstegn her. Vi er altså banker, der er i en helt anden forfatning, end de var op til finanskrisen i 08. De er solide, og deres kunder er i høj grad også solide, og der er blevet ryddet op i meget af den spekulationsforretning og lignende, som dengang drev mange af bankerne i knæ. Så jeg har svært ved at tro. Det er klart, som jeg sagde tidligere, at der er ikke nogen bank, der kan modstå, hvis alle kunderne kommer samtidig ved at have deres penge. Så det er jo selvfølgelig også derfor, at politikere og nogle af de andre store banker rundt omkring og forskellige instanser, jamen de er klar til at stille op, fordi de ved godt, at vi skal ikke have en situation, hvor der begynder at blive sået noget mistillid omkring bankerne, eller hvor man ikke tror, man kan få sin indskud og lignende, fordi så er det først, at tingene begynder at ramle. Men kan vi håndtere det sådan, så tror jeg egentlig ikke, at så tror jeg egentlig, det her vil stille og roligt gå i sig selv igen. Der kan sagtens være et par amerikanske banker eller mere, der har brug for lidt hjælp, fordi de har stået i en, man kan sige, uheldig situation. Har de bragt sig selv i den? Måske nogen har gjort det. Det kan man altid diskutere bagefter. Men i hvert fald en situation, hvor de får brug for noget likviditet og lignende. Så det kan der sagtens være, men mit take på det, det er, at tingene sådan lige så stille vil komme til ro, og så kommer vi formentlig til at se, at man fortsætter med renteforhøjelserne, fordi det var jo sådan lidt det, som markedet gik og spekulerede lidt i. Kunne det være, man bremsede lidt op med de her renteforhøjelser, hvis det var sådan, at den finansielle sektor var ude i tågene? Men ja, hvad tænker du om det, Michael? Jamen, det er jo sådan set enige, og det så vi jo også med ECB, ikke? Altså, du ved, og hvis vi ligesom kan tage det rundt omkring danske og nordiske banker osv. Nej, vi er enige om, det er ikke en solvenskrise. De har en relativt stærk balance. Vi har jo endda haft ECB's stresstest, der viser, at 6%, altså 2% rentestigning, som vi cirka har haft, det tager 6% af kapitalen. Så du ved, vi er ikke et solvensproblem. Vi har stresstestet de store banker, og generelt set. Så det er ikke et solvensproblem, det er et likviditetsproblem, og det kan vi, som du selv siger, bankrun, ingen, men kan vi få ro omkring ting, så kommer der heller ikke nogen bankruns. Men det er også vigtigt for folk at forstå, at så kigger de jo på nogle kraftige faldende aktiekurser i den danske bankaktie. Nu har den også været lidt i stormvær, det kan vi jo tage senere med det der hold to maturity. Men det er jo fordi renten er kommet ned, den lange rente. Den er jo kommet ned, altså den startede, da Dansk Bank startede sin optur fra omkring 140 niveau, tror jeg. Det var jo fordi renterne lige pludselig piskede op af de lange renter. Det er jo det, der er kommet ud, og de kommer nok ikke igen i samme omfang. Så du ved, det er jo det første, der er sket. Ikke? Altså du ved, ikke bare, det er ikke fordi, vi mistror Danske Bank. Så har vi haft det her med hold to maturity og 12 milliarder, folk siger, så var hele deres resultat væk næste år. Men så længe der ikke står nogen penge ud, så kan de jo holde de her obligationer til maturity. Så er det jo rigtigt nok at værdisætte dem sådan her. Så ja, det er store beløb, det er så kun 10% af deres egenkapital, du ved, på de her hold to maturity, hvilket er fair nok. Og dine og mine deposits, hvis de fastholder retterne på dem, du ved, hæver den med det her, så er de jo faktisk også det enige værdi. Så der er en modpost på balancen. Så der er ingen panik på bankerne. Men folk skal ikke lige tro, at fordi de er faldet tilbage, så er det, de skal stige lynhurtigt tilbage igen, når det her det falder til ro. Et deres tillid koster, og tillid det er svært at finde lige nu. Så der er højere egenkapitalforretningskrav til bankerne, det er sten. Og to, renterne er kommet ned, dem de lever af, de lange der. Så det var sådan en stabilisering, eller noget, vi måske skal have. Nu kan vi se, om renterne begynder at stige igen, osv. Lad være med at tro, at og det er det, jeg synes, der er markedet, det måske er lidt for pessimist på, for de læser i de her bankregnskaber, og bankerne, de kan ikke rigtig stige, og så har vi stadigvæk problemer. Det er sådan set uenig i. De har bare korrigeret sig ned, uden at, altså, at i forhold til, at der er nogle ændrede markedsforhold derude i min optik, og ikke en form for panik, eller at vi skal have indiskonteret, du ved, en bankkrise i min optik. Så det er sådan lidt mit take på det her, men jeg er enig. Vi får nok også en renteforhøjelse i næste uge. Nu begynder verden at vende lidt mere tilbage til normalen. Så skal vi ikke have alt for store banker, du ved, der hen over weekenden lukker ned, for at vi skal ret hurtigt have ro på den her, hvis det ikke virkelig skal påvirke realøkonomien.
Nej, fordi man kan sige, det er jo noget tvirket det her. Man kan sige, det er det forhold, at renterne er kørt så hurtigt op, der giver nogle udfordringer rundt omkring, og derfor, hvad hedder det, man har haft de her tab på sine obligationsbeholdninger. Men vi skal også tænke på, at de her stigende renter gør jo også, at bankerne kommer altså til at tjene en hel del mere på deres hvad hedder det, net interest income, nettorenteindtægterne. Og det er jo også det, vi har kunnet se i bankernes guidance. Altså når jeg kigger på, hvad de danske banker, de guider i forhold til, hvad de havde sidste år, så venter de jo alle sammen, at de kommer til at levere et bedre resultat også. Så er det Ja, det klart bliver nok, sgu så har vi spændende den at her se. obligationerne. Ja. Ja, det bliver spændende at se Q1-regnskaberne, ikke? For vi selv sidder og siger, sådan noget, skal vi nu se et eller andet ude på deres resultatopgørelse? Men det var også, som vi sad og snakkede om, når der er uro ude på markederne, på rentemarkederne, valutamarkederne og råvaremarkederne, som der virkelig har været, så tjener dem, der har investeringsbanker, de tjener som regel ret gode penge. Og der er nogle kunder derude, der kommer strømmende til at hjælpe med at skal have hedget det her store bevægelse. Ikke? Så ja, det bliver spændende at se de her første kvartals regnskaber. Det må jeg nok erkende fra bankerne af, men jeg tror, det vil være tydeligt, at der ikke er en krise. Men det betyder ikke, at det ikke var måske i orden, at vi har korrigeret lidt på de her faldende renter derude i sektoren. Yes, jamen skal vi lukke af med Torm. Der er også en del fokus på shipping-segmentet og tankmarkedet. Vi har jo også haft, ja, som vi snakker en del om, selvfølgelig fordi det er en kunde, men sådan er det jo. Men det har jo været nogle af de mest spændende aktier, ikke, med kæmpemæssige stigninger, og folk higer efter mere. Så hvad fortalte Torm os? Jamen det er rigtigt, Michael. Altså vi har jo set fra blandt andet Hafnia og Norden, som vi har samarbejdet med, som har leveret nogle ekstremt stærke hvad hedder det, årsregnskaber, sådan de bedste i de respektive selskaber, så står det samme med Torm, som øger sin toplinje med omkring 160%, altså det her TCE-indkom, hvor man ligesom prøver at måle det på hvad hedder det, hvad skibene sejler ind af indtægter, kan man sige, så man kan sammenligne det på tværs. Men 160% steg den post, det er sådan, kan man sige, en omsætningspost, men EBITDA steg faktisk 440%, og det viser virkelig også den her leverage-effekt, der er i det. Når du først har dine faste omkostninger hjemme på sådan et skib, jamen så alt andet over det nærmest, det sejler lige ned på bundlinjen. Så det er jo selvfølgelig også derfor, at de kommer så ekstremt stærkt ud, og vi ser det også med Torms Q4 her. Det er faktisk 36% af årets EBITDA, de leverer der. Så virkelig en stærk afslutning, og det var også det samme, som vi havde set ved Hafnia og Norden, dengang vi gennemgik de regnskaber. Og noget af det, der sker, det er jo, at man kan sige, at den her utilization, altså den her udnyttelsesgrad, hvor mange af de her skibe er ude at sejle og er fyldt op hele tiden, jo mere den tenderer op imod 100, det er klart, den kommer aldrig helt op på 100%, for der er altid nogle forskellige årsager til, at skibene er ude. Men lad os sige, at den begynder at tendere der op imod, så ser man nærmest sådan en eksponentiel udvikling i raterne, som virkelig går kraftigt op. Og det er jo fordi, der er nogen, der siger, vi skal bare have sejlet det her olie. Så må vi betale dobbelt så meget, som vi gjorde for et år siden, eller tre gange så meget, eller hvor meget man nu kommer ud og betaler. Så når man har den der marginale del tilbage af markedet, kan man sige, der ikke er i brug, så bliver den altså rigtig dyr. Og det er jo selvfølgelig derfor, at vi ser netop de her rater, der kører så voldsomt op. Og så er der nedlukningen af raffinaderikapacitet, som vi også kan se i nogle af Torms slides, som de præsenterer. Faktisk er der lukket ret meget kapacitet ned i Europa, og til dels også i USA, og en del af det er flyttet ud til Mellemøsten og til Kina, til Indien og lignende steder. Men det er jo faktisk stadigvæk os, der relativt bruger mest olie og gas og lignende. Så derfor er der stadigvæk et ret stort transportbehov. Og det er klart, når det bliver flyttet længere væk, jamen så skal det transporteres længere, og så tager det noget kapacitet ud. Og det samme selvfølgelig den her Ruslands embargo. Vi kan ikke lige få olien længere lige over for Rusland af. Så det giver altså nogle længere afstande, og det tager altså noget rutekapacitet ud, kan man sige. Og så ser vi også det her, det er også noget af det, vi i hvert fald set Hafnia har slået på en del gang i deres præsentationer. Det er det her med, at der er relativt lavt niveau af nybyggede og bestilte produkttanker. Altså der kommer med andre ord ikke rigtig nogen nye skibe til markedet. Og det er jo egentlig lidt underligt, fordi det er jo det, shipping altid bliver klandret for. Det er, at når det går rigtig godt, så skal de alle sammen bestille en masse skibe, og så får de en ordentlig nedtur, fordi der kommer ekstrem meget kapacitet. Men dels så er priserne ekstremt høje i øjeblikket, og så er der faktisk heller ikke ret meget ledig kapacitet på værfterne. Så det gør selvfølgelig, at man, selvom man skulle have lyst til det, så kan man faktisk ikke rigtig gå ud og få nogle nye skibe. Som vi har set det ved de andre, så udbytterne er jo helt abnorme også.
212 millioner dollar betaler de ud i Q4, 378 millioner dollar på året. Det svarer sådan cirka til 2,65 milliarder eller 32 kroner per aktie. Og det er sådan en yield på 13-16% afhængig af, hvornår du måler, om du måler ultimoåret eller om du måler på den aktuelle kurs. Men aktien er altså også steget 350% i år, så du kunne faktisk, hvis du havde købt den i starten af 2022, kunne du have fået den til 55 kroner, og så kunne du så have fået dit 32 kroners udbytte plus, hvad der ellers måtte have været. Så derfor. Men også sagt med det, nu er vi oppe at handle omkring de der 255. Og det er klart, der skal ikke ret meget, kan man sige, tvivl om det her marked bliver ved med at holde sig stærkt, før at der kan komme noget usikkerhed på det. Det har vi også set tidligere. Så det er ikke og sådan, vi ser vel også, raterne er jo faldet tilbage på trods af alle de her ting, altså afspejler jo, at vi begynder at frygte lidt for en recession på baggrund af ja, flere ting, men hvad nu det hedder, men selvfølgelig også den her bankkrise, ikke? Altså du ved, så hvis vi kigger ind på deres guidance, det er jo stadigvæk solidt, ikke? 750 millioner, og stadigvæk skal der tjenes, ikke? Op til 1100, og det viser jo noget af den her kæmpemæssige toplinjeeffekt, der er bare en lille utilization af højere, ikke? Og rateforventningerne, ikke? Så de er jo stadigvæk et kæmpemæssigt solidt selskab, selvom vi kigger ind i et mere med usikkert år på tankrettet, men det er vel det, de også afspejler, Torm, i deres egen guidance, den er jo ret stor bred, ikke? 750 til 1,1 milliarder US dollar i indtjening, ikke? Så kigger vi på skibspriserne, jamen så er det jo sådan set også blevet afspejlet i priserne, ikke? Altså de her stigende priser, ikke? Hvis vi sådan kigger på deres indre værdi, altså det, de er opført til det, de kan sælges til, passer jo også meget godt med aktiekursen, så der er jo sådan set god bund i det, men der er jo bare blevet meget mere usikkerhed omkring, holder tesen nu også om de her længere transportafstande i tilfælde af, at vi skal i recession, så derfor er det jo blevet. Ja, det bliver nok ikke 350% igen, vel? Men jeg synes jo, en guidance på 750 til 1,1 milliarder understreger jo stadigvæk, at strukturelt, så kan de jo godt se, at det kan svinge alt efter, hvordan verdensøkonomien ser ud, men strukturelt er der noget, der tyder på, at raterne holder sig på et relativt højt niveau, ikke? Jo, det er rigtigt. Jeg synes jo også, hvis du går ind og kigger på nogle af Torms slides, så viser de faktisk meget interessant, at selvom raterne er kommet tilbage, så har de altså sikret en pæn del af året på nogle ret stærke rater. Jeg tror, at Q1 her er sikret med 90%. Men jeg tror, vi skal stoppe og lukke af med fra Torm nu her. Ja, yeah. Jeg tænker, vi er gået fra software til banker til sidst tank. Vi kommer i hvert fald vidt omkring i ugens løb her, så tak fordi I lyttede med, og på genhør næste uge.